Søvnen var kølig, sort og klar. Ingenting. Ingenting. Jeg fortryder ingenting. Selvom jeg kom hjem derfra, på vejen op fra helvede. Jeg husker ingenting. Kun smerten i halsen. Og ingen erindring. Michael, Michael. Det er her, det foregår. Dernede findes ingenting. Køligt, sort og klart. Men her er smerten, angsten, sorgen. Kun her kan du vinde. Ikke fortryde, men bruge smerten, angsten, sorgen som afsæt for en form for liv. Michael, Michael, nu har du forsøgt. Det er her, du skal forsøge at vinde.